Det jeg vil vise er sætningen om arealfunktion, hvor vi siger, at a mærke x er lige med fx, hvilket betyder, at arealfunktionen er en stamfunktion til f. Og det vil sige, at vi vil gerne finde arealet under grafen. Altså, man kan finde stamfunktionen til funktionen f, som er det samme som arealet under grafen. Jeg har tegnet en kontinuert graf her, der er positiv imellem funktionsværdierne a og b. Her har vi så tegnet x ind, og der kan man se, at der er et areal her, som er afhængig af x, og derfor er arealfunktionen defineret af ax. I tretrinsreglen har vi altid et h, som er intervallet fra x til et givet punkt, som selvfølgelig hedder x plus h, og den tilhørende y-værdi fx plus h. Hvis vi så kigger på første trin i tretrinsreglen, kan vi se, at delta a er lig med ax plus h, altså hele arealet her, minus ax. Så finder vi delta a. Så går vi videre til andet trin i tretrinsreglen, som hedder delta f delt med delta x. I det her tilfælde er delta x h, og delta f det delta a, som er ax plus h minus ax delt med h. Inden vi går videre til det tredje trin, kan vi kigge lidt på delta a. Hvis vi kigger på grafen, har jeg tegnet to firkanter, hvor den lille viser maksimumsværdien af arealet og minimumsværdien af arealet. Maksimumsværdien hedder fx plus h gange bredden, altså h, og minimumsværdien hedder fx gange h. Dermed må vi sige, at delta a ligger inde imellem minimumsværdien fx gange h og maksimumsværdien fx plus h gange h. Hvis vi så går videre til tredje trin, vi vil jo gerne have, at delta a heroppe på andet trin, som har fået divideret med h, det skal være hernede. Derfor så dividerer vi med h på alle sider. Og så bliver det fx plus h er større eller lig med delta a, som er større eller lig med fx. I tredje trin siger, at vi skal lade h gå mod 0. Det er så nu, vi skal finde grænseværdien, fordi det vi skulle bevise var jo, at vi skulle finde differentialkoefficienten af arealet. Differentialkoefficienten af arealet finder vi ved at sige at finde grænseværdierne af, når h går imod 0, hvor vi sætter delta a delt med h ind, som vi havde for andet trin. Hvis vi så kigger her, så kan vi jo se, at delta a delt med h, det skulle ligger imellem de her to. Og vi lod jo h gå imod 0, så derfor ligger de nu mod imellem fx og fx. Og derfor a mærke x være lig med fx.